I denne video vil vi se på et hus fra år 1955 i Lonsboda, som er et byområde i Skåne og har omkring 2.000 indbyggere. Boligarealet er 119 kvadratmeter, og det sekundære areal er 95 kvadratmeter fordelt på 3 etager. Grunden er på 902 kvadratmeter og er meget velholdt med flotte blomster og planter. Huset ligger i det nordøstlige Skåne, 1 time og 40 minutters kørsel fra Malmø og ca. 30 minutter til havet. Området har også meget skov og mange søer. Og 400 meter fra huset er der en stor Eika-købmand. Huset har en meget flot og stabil trædør og til højre det første badeværelse med badekar. Direkte til venstre ligger det store rum og foran en dør, der fører ud til en stor og flot terrasse, hvor du også kan gå ud i haven fra siden. Facaden er udført i mursten og tagstenene er i god stand. På begge korte sider er der træer og buske, der blokerer for udsynet til naboerne. I stuen er der brændeovn og udsigt over vejen. Vinduerne er 2 glasvinduer og holder bedre på varmen indeni. I forbindelse med stuen er der et kontor, også med udsigt til bagsiden. Køkkenet er fuldt udstyret med køleskab og fryser samt opvaskemaskine, komfur, ovn og mikroovn. Køkkenet er i rigtig god stand, og huset har også kommunalt vand. Nær indgangen til huset er også trappen, der fører ned til kælderen, og halvvejs ned kan du gå ud på den korte side. I kælderen er der et bad og 2 opbevaringsrum samt 2 ekstra frysere og et vaskerum med vaskemaskine. Huset har egen brønd og hydrofortank i rustfrit stål til blandt andet havevanding. Længere inde i kælderen er der et stort rum og en garage, der fører ud til vejen. Ovenpå er der 3 soveværelser og et toilet. Begge soveværelser på den korte side er forbundet med en balkon med dør. Huset har en vandbåren varme- og luft-tilvand varmepumpe, der blev installeret i 2018. Huset er til salg for 780.000 kroner, og hvis du er interesseret, kan du kontakte os på e-mail eller telefon. I slutningen af videoen kan du også se de oplysninger, som jeg har nævnt om huset.